Jamen altså, jamen velkommen tilbage. Og i dag er det den 4. december. Ja. Og det betyder en ny dag. Og det betyder en ny kalender. Og en ny slik. Ja. Og du får jer af film nummer 4. Hvad kan du se? Jeg har fået den bare roligt. Ingen stress. Cæsar Fabregas. Hvad for noget? Ja, det er en tryk. Nå, er det en tryk? Det gik vist ikke så godt, det der var. Skal du ikke åbne resten af dem? Så røg den ud af sig selv der. En julestøvle! Nej, hvor fint. Hvor er min heldig. Skal vi lige? Ja, vi begynder fandme, at vi er gode til det her. Skål! Skål! Det begynder vi godt. Det begynder vi her. Det er jo den 4. december. Og der er lige hurtigt i gang. Det er fredag. Hvad skal der på? Der skal alkohol på. Ja, tak. Hvad sagde jeg? Hold kæft, mand. I dag vil vi ikke lave, vi vil ikke rigtig sådan gøre noget vildt ud af det. Det er bare, vi vil sidde her lige, nu vil vi kalde det en sørgelig opvarmning. Vi vil kalde det en god opvarmning. Ja, fordi vi har jo jer. Vi har jer. Og sidder og hygger lidt. Sidder rigtigt. Ja. Det skal jo smage noget, ikke? Og altså, satan. Det skal jo, altså hallo, det skal smage lidt, ikke? Ja, det går gås jo. Det er jo ikke bare noget, man bare lige øser op. Det er jo, nej, det skal nydes. Det skal nydes jo. Det skal nydes. Kom med noget. Det er appetitjuice. Nå, men glædelig 4. december. Fredag til dem, der skal i byen. Skål. Skal man ikke være for meget appelsinjuice? Det skal jo helst gerne smage lidt af gås, ikke? Ja, gås, ja. Jeg skal jo helst have lidt, en lille overgang af gåsen med sig. Ja. Skål. Skål. Ja, den er lidt kraft. Men det er der, den rammer. Det er godt. Det kilder sgu de helt rigtigt. Men vi vil sidde her opvarmt lidt, og så vil vi måske sådan lige hive jer lidt ind i billedet, hvor vi som sagt sidder og hygger, så der er ikke rigtig sådan noget andet. Vi laver ikke nogen udfordring sådan noget. Vi sidder bare her og nyder en god opvarmning. Ja, ja. Inden det går videre i byen. Og der kommer det til at gå galt for os. Ja, det gør. Så sagde jeg til hende, det skulle du ikke have gjort. Det var tider. Hvad sagde han? Så hvad? Tror sgu, at jeg går under bordet. Eller, han er selvfølgelig over på bordet. Men han skal jo under. Og der var også ikke mere tilbage, end at sige godt nytår og julebryg. Og sådan det.